Tottenham mod Manchester City i Premier League. Vi spiller lidt på kampen her i studiet, to hold, hvor i hvert fald gæsterne har det store overtag på Tottenham. Sidste par kampe, altså 15-2 i målscore. Tre klare City-sejre. Hvad bliver denne gang, Mikkel? Hvad spiller du på? Jeg er stensikker på, at Aguero scorer. Han har scoret 8 mål i de sidste 4 kampe. Han spiller over for højst sandsynlig Fascio og Kittike, som er elendige forsvarsspillere. Og så er der jo et Vertonghen og Dier på bakkerne, som er 2 meter forsvar. Så de får problemer, Tottenham. Det gør de. Det tror jeg også, de gør. Og jeg tror faktisk, at gæsterne vinder. Der er stadigvæk sådan over 1,90 i odds på et total. Det synes jeg er et rigtig flot odds. Så jeg spiller en City-sejr. Jeg hører 2 håbløse forsvarer og 2 landsholdsmålmænd, som kommer til at forbande deres forsvarsspillere langt ned i helvede. Fordi jeg tror, vi skal have mål, og mange af dem. Jeg spiller et Asian Handicap-spiller, der hedder over 3 mål. Hvis der bliver scoret præcis 3, så får vi pengene retur. Over 3, så er der god tilbagebetaling på den. Det er altså buden her for os. Vi forventer en målrig affære på White Hart Lane, og jeg tror så, at gæsterne tager alle pointene med hjem til Manchester.